Universet er fyldt med utallige verdener. Blandt de tusindvis af eksoplaneter, som er opdaget uden for solsystemet, kan ingen endnu sammenlignes med Jorden, når det gælder beboelighed. Nogle er smeltet under den uudholdelige varmen fra nære stjerner. Andre er evigt indkapslet i is, eller bombarderet af destruktiv stråling. Men blandt disse ugæstmilde verdenerne findes det også andre, som er helt forskellige. Hav og elver strækker se over deres overflader. Skyer svæver på himlen, og stormer og regn raser i deres atmosfære. Kanskje kan disse verdenerne fostre unikt og vakkert liv, slik det engang skete på Jorden. I dag skal vi besøge nogle af de mest bemærkelsesværdige slike verdenerne. Livet er et af de mest fantastiske, komplekse og mystiske fænomener i universet. Til trods for århundreder med forskning genstår det mange ubesvarede spørgsmål. Et af dem er, hvor udbredt biologisk liv er uden for vores planet. Vi kan fortsat ikke sige med sikkerhed, om Jordens biosfære er et unikt fænomen eller et naturligt resultat af evolution. Det er ikke overraskende, at søget efter liv uden for Jorden er en af videnskabens vigtigste opgaver. For at bestemme de mest lovende himmellegemene bruges Jordens lighedsindeks, ESI, baseret på overfladegravitation og ligevægtstemperatur på himmellegemet. Men denne indeksen tager ikke hensyn til mange vigtige faktorer, som er nødvendige for at opretholde liv. Det er kendt, at hyppige udbrud og udstødninger af stjernemateriale, karakteristisk for røde dværge, kan påvirke atmosfæren og strålingsbaggrunden til nærliggende eksoplaneter negativt. Men røde dværge anses som mere gunstige end store stjerner som Sirius eller Vega, eftersom levetiden til gigantiske stjerner er for kort, og strålingen deres for destruktiv for udviklingen af potentielt liv. Varme stjerner som solen, som orange og gule dværge er de mest gunstige. Sandsynligheden for tidevandslåsning er også vigtig. Planeter, som er for nærme sin stjerne, er tidevandslåst. Noget, som fører til betydelige temperaturforskelle mellem dag- og natsiden. Og være for langt fra stjernen. På den anden side placerer planeten uden for den beboelige zone. Noget, som reducerer dens levedygtighed. Typen og den kemiske sammensætning af exoplaneten er også vigtig. Eftersom hypotetisk liv kræver et specifikt sæt med kemiske elementer og tæring. Disse forholdene er typiske for steinplaneter, af jorden-type eller superjordene. Mini-Neptuner og oceaniske planeter mangler solide overflader og mange elementer. Mere end 5.000 verdener er allerede opdaget uden for solsystemet, og nogle af dem ligner på vores planet. Et af de nærmeste slike objekterne er exoplaneten Gliese 202b, som ligger bare 15,2 lysår fra os. Den blev opdaget i 2022 ved brug af radialhastighedsmetoden, som opdager stjerneskælvinger under påvirkning af planeternes bane. Gliese 202b ligger nær en liten og svag rød dværg, Gliese 202, med en radius på bare 14% af solens radius, og en masse 8 gange mindre. På grund af den lave lysstyrken til den røde dværgen har den beboelige zonen en liten radius. Gliese 202b ligger ved ytterkanten af denne zone og kan betragtes som potentielt beboelig. Den fuldfører en bane rundt sin stjerne på omtrent 10 jorddage, noget som indikerer en vældig liten bane. På grund af sin nærhed til stjernen antages planeten at være tidevandslåst, altid vendt mod stjernen med en side. Den gennemsnitlige overfladetemperaturen er rundt 230 K eller der. C. Noget, som er varmere end Mars. Mulig tilstedeværelse af en drivhuseffekt kan opretholde flytende vand på planetens overflade og skabe forhold for liv. Massen til Gliese 202b er 8% større end Jordens masse, og radiusen overstiger Jordens med bare 3%. Dette betyder, at overfladegravitationen på Gliese 202b er næsten den samme som på Jorden. Alle kendte faktorer indikerer, at Gliese 202b er en steinplanet. Mesteparten af den er dækket af is. Dens Jordens lighedsindeks er 0,6 vers, noget som gør den vældig attraktiv for forskning. Gliese 202b er ikke den eneste planeten i systemet. Den blev opdaget sammen med Gliese 202c, som er længere ude, på en afstand af 0,04 AU fra stjernen. Dens omløbstid er 21 dage, og massen overstiger Jordens med 36%. Temperaturen på overfladen er rundt 182 K eller 91 C, noget som gør forholdene dens lig Jupiters eller Saturns måner. Vulkanisk aktivitet på en slik planet kan føre til et varmt, salt hav under overfladen, hvor liv kan udvikles i uvanlige former.
Blandt varmere verdener skiller planeten K2-42a, som ligger 217 lysår under os, se ud. Den kredser rundt en lille rød dværg, med en radius på 0,33 solradier og en temperatur på 3360 K, eller rundt 3300 degc. K2-42e ligger i den beboelige zone og fuldfører en bane på 24 dage. Planeten kan være tidevandslåst eller i orbital resonans, som Merkur. Til trods for stjernens lave lysstyrke modtager K2-42 11% mere energi end Jorden fra solen, og dens gennemsnitstemperatur er rundt 295 K, eller plus 122 nm, som er varmere end Jorden. Med tanke på alle kendte data, kan det antages, at K2-42e er en stejnete superjord med flytende vand og en tæt atmosfære. Dens jordens lighedsindeks er 0,44. Hyppige stjerneudbrud udgør imidlertid en trussel mod atmosfæren, men et stærkt magnetfelt kan aflede stjernevindpartikler, og havene kan beskytte indbyggerne mod stråling. I dette tilfælde kan K2-42e have utrolige auroras. Den potentielle biosfæren på en slik planet vil være forskellig fra Jordens. Et andet lysspektrum kan få planter til at bruge alternative stoffer til fotosyntese, og bladene deres kan være lilla eller røde. Strålingsfare kan forhindre, at organismer dukker op på land, eller forårsage evolutionære tilpasninger, som tyk hud eller specifikke cellestrukturer. Systemet indeholder også 3 andre planeter, K2-42b og K2-42c, nær stjernen og uden atmosfære, og K2-42d, som er sammenlignbare i størrelse med Jorden og ligger ved den indre kanten af den beboelige zone. Overfladeforholdene på K2-42d er sandsynligvis nær Venus, og sandsynligheden for liv er ekstremt lav. Uden for solsystemet findes det også mere massive planeter. På en afstand på 1800 lysår ligger stjernen Kepler 452, som ligner på solen. I 2015 blev exoplaneten Kepler 452b opdaget, som ligger 1,04 AU fra stjernen og fuldfører en bane på 375 dage. Dette reducerer sandsynligheden for tidevandslåsing. Massen til Kepler 452b er omtrent 5 gange større end Jordens, og radiusen er 1,5 gange større. Overfladegravitationen på Kepler 452b er 2,2 gange højere end Jordens, noget som hjælper til med at beholde en tæt atmosfære og glat topografi. Kepler 452b modder 10% mere energi fra sin stjerne end Jorden gør fra solen, og dens gennemsnitstemperatur er rundt 300 K, eller plus 27 degc. Disse forholdene kan være gunstige for fremvæksten af liv, men høj gravitation er upraktisk for mennesker. Det antages, at Kepler 452b er en stejnete superjord med en række elementer og mineraler. Høj radioaktivitet kan føre til øget vulkansk og tektonisk aktivitet, mens høj gravitation kan forhindre dannelsen af høje fjeld og dybe kløfter. Hvis vi forestiller os, hvordan livet på denne planeten kan se ud, kan vi forvente en overflod af akvatiske livsformer og lavvoksende planter med tykke stammer. Farven på planter vil sandsynligvis være kendt for os, grøn eller blåagtig. Vi kan også forvente et mangfold af små dyr med stærke ben og muskler. Den højtætte atmosfæren kan lægge til rette for flyvning til trods for høj gravitation. Men liv kan eksistere selv på planeter med mindre gunstige forhold. For eksempel i TRAPPIST-1-systemet, som ligger 39 lysår under os, er det opdaget 7 exoplaneter, som ligner Jorden. 3 af dem er i den beboelige zone til sin stjerne. TRAPPIST-1, F og G har størrelser og masser nær Jordens, og kan sandsynligvis have flytende vand på overfladen deres. Men på grund af deres nærhed til stjernen, kan de være tidevandslåst og skabe betydelige temperaturkontraster mellem dag- og natsiderne. Ligevel viser studier, at atmosfærerne til disse planeter kan transportere varme og dermed dæmpe ekstreme forhold. For eksempel har TRAPPIST-1 en tæt atmosfære, som kan stabilisere temperatur og støtte livsvenlige forhold. Med tanke på alle kendte faktorer, virker TRAPPIST-1 svært lovende for letting etterliv. Dens jordens lighedsindeks er 0,90, noget som gør den til en af de mest interessante exoplaneterne. På planeterne i TRAPPIST-1-systemet kan vi se helt uvanlige former for liv. Ulike lys- og temperaturregimer kan føre til unikke tilpasninger. Planter på disse planeter kan have mørke eller til og med svarte blade for at maksimere det svage stjernelyset. Dyr kan udvikle tyk hud eller andre beskyttelsesmekanismer mod stråling.
Men når vi vurderer større og mere massive planeter, kan vi ikke ignorere planeter af Hot Jupiters-typen. Disse giganterne er svært nærme stjernene sine, noget som gør, at atmosfærerne deres bliver ekstremt varme. Likevel kan de øvre lagene have relativt stabile forhold, som er egnet for udvikling af mikroorganismer. Et slikt eksempel er planeten HD 1833b, som ligger 63 lysår uden af os. Den blev opdaget i 2005 ved hjælp af transitmetoden og tilhører klassen af Hot Jupiters. HD 1833b har en masse omtrent lig 1,13 Jupiters masse og kredser rundt sin stjerne på 2,2 dage. Temperaturen på dens dagside når omtrent 1200 K, noget som gør overfladeforholdene ekstremt ekstreme. Men i de øvre lagene af atmosfæren kan temperaturen være betydeligt lavere og skabe forhold for eksistensen af komplekse kemiske forbindelser og til og med liv. Tilstedeværelsen af skyer af silikatpartikler og andre elementer gør atmosfæren på denne planeten unik og interessant for forskning. Et andet interessant objekt er planeten GJ 1214b, opdaget i 2009. Denne superjorden, som ligger 42 lysår under os, har en masse omtrent 6,5 gange større end jordens masse og en radius lig 2,7 jordradier. GJ 1214b kredser rundt en rød dværg og fuldfører en bane på 1,6 dage. Temperaturen på dens overflade er omtrent 540 K. Interessen for denne planeten skyldes dens atmosfære, som ifølge observationer kan indeholde en betydelig mængde vand. Det antages, at GJ 1214b er en oceanisk planet med et dybt vandskal. Dette gør den unik blandt kendte eksoplaneter og antyder tilstedeværelsen af uvanlige livsformer, tilpasset højt tryk og temperatur. Planeter som GJ 1214b viser, at liv kan eksistere på de mest uventede steder, selv under forhold som tilsyneladende er uforenelige med liv. Studiet af slike verdener åbner nye horisonter i forståelsen af mulighederne for livsudvikling i universet og viser, hvor mangfoldig liv uden for jorden kan være. I tillæg til at studere eksoplaneter, er det vigtigt at vurdere rollen til interstellare objekter og kometer i spredningen af liv. Kometer, som rejser gennem rummet, kan bære organiske molekyler og vand, noget som fremmer fremvæksten af liv på planeter. Et slikt objekt, Oumuamua, blev opdaget i 2017. Det repræsenterede det første kendte interstellare objektet, som passer det gennem solsystemet og vækkede stor interesse blandt forskere. Studiet af slike objekter kan hjælpe os med at forstå mekanismerne for liv og overføring af organiske forbindelser mellem stjerner. En af de interessante aspekterne ved studiet af eksoplaneter er muligheden for forskellige former for liv fra jordens. På jorden er vi vant til karbonbaseret liv, da karbon er hovedelementet, som danner komplekse organiske molekyler. Men under andre forhold kan helt forskellige former for liv baseret på andre kemiske elementer opstå. For eksempel kan siliciumbaseret liv eksistere ved høje temperaturer og under forhold, som er uforenelige med karbonliv. Videnskabelige hypoteser vurderer også muligheden for liv i atmosfærerne til gasgiganter. I de øvre lagene af atmosfæren, hvor forholdene er mere stabile og temperaturerne mindre ekstreme, kan flytende organismer, som er i stand til fotosyntese og bruge kemiske forbindelser til næring, udvikle sig. Disse organismerne kan ligne på jordens maneter eller plankton, som er tilpasset atmosfærisk liv. En slik verden kan være Jupiter, en gasgigant i vort solsystem. Komplekse kemiske processer observeres i dens atmosfære, og nogle forskere antyder, at forholdene for liv kan eksistere i dens øvre lag. På samme måde kan atmosfærerne til eksoplanetgiganter være hjem til slike organismer, hvis forholdene er egnet. Udforskning af slike hypoteser udvider vores forståelse af hvor og hvordan liv kan eksistere i universet. Det stimulerer også udviklingen af nye metoder og teknologier for at lede efter liv på eksoplaneter og andre himmellegemer. Moderne teleskoper, som James Webb, har høj følsomhed og opløsning, som tillader detaljerede studier af eksoplanetatmosfærer og ledning efter tegn på liv. Et vigtigt aspekt ved studiet af eksoplaneter er forståelsen af deres klima og geologiske processer. På jorden spiller klima og geologi nøgleroller i at opretholde liv, og lignende processer kan være vigtige på andre planeter. Geologisk aktivitet, som vulkanisme og platetektonik, kan skabe forskellige økologiske nicher og fremme livsudvikling. For eksempel er det på jorden hydrotermiske ventiler på havbunden, hvor liv kan eksistere under ekstreme forhold.
Disse ventilerne skaber kemiske gradienter og varme, som gør det muligt for mikroorganismer at bruge kemosyntese til energi. Lignende processer kan finde sted på andre planeter, specielt på de iskolde månene til gasgiganter, som Europa og Enceladus. Studier viser, at det under Europas iskolde skorpe kan findes et hav af flytende vand, hvor forholdene kan være egnet for liv. Lignende hav kan findes under overfladen til andre iskolde måner og planeter, og skabe unikke økosystemer skjult fra vores syn. Et andet interessant aspekt er muligheden for liv under ekstreme kuldeforhold. På Jorden kender vi til mikroorganismer, som er i stand til at overleve under ekstreme kulde- og højtryksforhold. Disse organismer kan tjene som en model for at forstå, hvordan liv kan eksistere på iskolde planeter og måner. Slike ekstremofiler kan overleve ved temperaturer nær det absolute nulpunkt og bruge kemiske reaktioner til energi. Saturn og dets måner giver et andet interessant eksempel for studier. Enceladus, en af Saturns måner, har geysirer, som sprutter ud vand og organiske forbindelser fra sit undersøiske hav ud i verdensrummet. Dette indikerer tilstedeværelsen af flytende vand under dens iskolde skorpe, noget som gør den til et lovende objekt for living efter liv. Men ikke bare planeter og måner inden for vores galakse er interessante for studier. Nylig har eksoplaneter blivet opdaget i andre galakser, noget som åbner nye muligheder for forskning. For eksempel er eksoplaneter opdaget i Andromeda-galaksen, som kan repræsentere helt unikke verdener med forhold, som er forskellige fra noget, vi kender. I tillæg til studiet af eksoplaneter er et vigtigt aspekt at studere interstellare objekter, som asteroider og kometer. De kan indeholde værdifulde data om oprindelsen og udviklingen af solsystemet og andre stjernesystemer. Studiet af slike objekter kan hjælpe os med at forstå, hvordan planeter blev dannet, og hvilke processer, som sker i verdensrummet. Et af de mest interessante interstellare objekterne er kometen Borisov, opdaget i 2019. Denne kometen skiller sig fra alle kendte kometer i vores solsystem, og giver en unik mulighed til at studere materialer, som blev dannet uden for vores system. Studiet af kometen Borisov kan give værdifuld information om den kemiske sammensætning og fysiske egenskaberne til interstellare objekter. Dermed åbner studiet af eksoplaneter og andre himmellegemer utrolige perspektiver for os. Hver ny opdagelse bringer os nærmere forståelsen af, hvor mangfoldig og fantastisk liv kan være i universet. Forskningen fortsætter, og vi kan forvente nye spændende opdagelser, som vil udvide vores horisonter og hjælpe os til at bedre forstå vores plads i universet. Hvert skridt mod disse opdagelser kræver enorm indsats og innovation. Moderne teknologier og videnskabelige metoder lader os kigge ind i de fjerneste hjørner af verdensrummet og udforske forholdene, hvor liv kan eksistere. Men til trods for alle vores successer, må vi huske vigtigheden af at bevare vores hjemplanet. Jorden forbliver vort eneste hjem, og vi må tage vare på dens ressourcer og økosystemer. Hvert skridt af fremgang efterlader et ar på planetens ansigt, og det er vanskeligt at sige, når disse ændringer vil blive irreversible. Vi må stræbe efter bæredkraftig udvikling og bruge vores kundskab og teknologi for at bevare miljøet. Dette vil ikke bare lade os sikre en fremtid for næste generationer, men også fortsætte at udforske universets underværker, uden at glemme vort eneste hjem. Følg med, og vi vil fortsætte at udforske universets mysterier og underværker sammen. Abonner på vores kanal for rumentusiaster, for ikke at gå glip af nye opdagelser og fantastiske fakta om vort univers.